أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت. Hvis man den fase i livet, at man bliver ramt af modvind, og man bliver ramt af bekymringer, man bliver ramt af sygdom, man har det rigtig hårdt, så kan jeg fortælle jer, vores elskede profet sallallahu alaihi wa sallam har lært os gennem Asma bint Umays, og han sagde til hende, skal jeg ikke fortælle dig nogle ord, du kan sige, når du bliver ramt af modvind, når du har det hårdt? Sig, Allahu Rabbi, la ushiriku bihi shay'a. Allah, han er min herre, jeg sætter ingen ved hans lige. De her ord vil hjælpe vedkommende, inshallah, når vedkommende er i modvind.